Hej sammen og velkommen til den her video. I dag er det en lidt mindre video end alle de andre plejer. Men i dag har jeg gjort, at jeg har lige været i bad. Jeg har lige fået klippet hår, det kan I se. Jeg har fået det kortere. Ja. Men i dag har jeg lyst til at bare vise mit værelse. Ja. Så det kommer nu. Og jeg deler værelse med en, ja. Hvis I lige kan se det. Er der en seng mere? Så er der fjernsyn, og så er det. Men det allervigtigste er selvfølgelig ham her. Vi skal lige derop. Og så kan I få lov til at se ham. Og han kommer lige der. Ja, jeg kan lige se ham sådan her. Han er derhenne. Ja, og så viser jeg bare lige en ting, jeg har fået i julegave af min moster. Det er den her. Og den er meget god at lave på egentlig. Ja, det var egentlig bare det. Ja, tror jeg det. Og det her noget, det er min seng. Smuk ensom, som et kvæs. Står du bare der, som du er. Ja, det var det. Hej. Husk at give et rigtig godt likes. Abonner. Hej.